Hej, jeg har fundet ud af, hvordan man sætter Google Chrome til at lave direct search i adressebaren helt live i uden du går på google.com først. Det gør du på den her måde. I adressefeltet der skriver du about colon flags. Kommer du ind på den side her. Her der aktiverer du den, der hedder direct direkte på dansk. Genstarter Chrome. Prøv at se, hvad man kan nu. Nu søger den. Du kan også gå ind på hjemmesider. Helt uden noget som helst. Det er så fedt. Og den søger helt live. Det var nødvendigt. Nå, men det er en meget fed idé, og det er sådan noget, der kan ligge ens internetforbindelse ned super hurtigt. For eksempel på Forsight, hvor jeg jo har været meget inde. Så har man lige pludselig ikke så hurtigt internet mere. Tak.